Ja, man skal lige passe på trafikken, ikke? Ja? Hun er sød en der. Ja. Så lige vente til den bliver grøn, ja. Det var jo for ikke for meget tålmodighed. Nå, så er det i dag, du skal ned og til poniski. Glæder du dig? Ja. Vi er også meget tidligt op. Så tidligt op er der næsten ingen bil, der er. Janne, hun har været op og larme siden klokken 5:30. Og støj og larme, så jeg ikke kan sove. Og råbe og skrige, det var tidligt, de der. Det er nogen, der var på vej hjem fra værtshus. Det var sjovt, som du snorkede. Jo. Det er jo en snorker, men længe siden jeg havde været, der snorkede. Nå. Var det, kunne du så kunne du høre det? Så var det anderledes. Kan du ikke bare tage det, mon? Ja, jeg tænker, der er godt fyldt op. Jo, du kan jo bede om. Hvorfor skal det være din højre arm? Fordi jeg kan strikke og ikke. Nå, jamen, så kan du bare sætte dig der, hvor du kan få din højre arm. Ja, så må du bede om det, fordi du har bare en strikkearm. Ja, det er længe siden, jeg har kørt den her tur. Sidste gang var jeg jo ikke så sjov, jo. Nej. Det var ikke sidste gang. Hvad? Det var ikke sidste gang, du var på Køge. Det var det sgu da sidste gang, jeg var på Køge med at have slået på snotten. Nej, det var ikke sjovt. Så jo.